Velkommen til FarmLog. FarmLog er en internetbaseret tjeneste, som giver dig et unikt overblik. Start med at oprette din farm online. Brug FarmLog-appen ude i hallerne til at fodre FarmLog-systemet med data. Appen er både til iPhone og Android. Registrer behandlinger, eventuelt dødsfald, dagens samlede foderforbrug og hold styr på dit medicinforbrug. Med appen lige ved hånden kan du på stedet reagere hurtigt ved sygdom, finde behandlingsformer, følge med i behandlingslisten og meget, meget mere. Dit udbytte er et unikt overblik, vigtige farmstatistikker, driftsalarmer, og du har altid de lovpligtige ajourførte informationer om blandt andet medicinforbrug og døde dyr. Uanset hvor du er, bare der er internetforbindelse, så kan du følge med i driftsstatistikkerne og behandlingslisterne. FarmLog giver dig ekstra tryghed og sender en sms-alarm ved stigning i døde dyr, fald i fodermængde og stigning i behandlinger. Del oplysningerne om behandlingerne og medicin online med dyrlægen. Alt dette giver dig det komplette overblik. Med det komplette overblik kan du optimere driften af din farm. Vil du vide mere? Så ses vi på farmlog.dk.